Hej, jeg hedder Maria, og jeg er 22 år gammel, og jeg studerer som pædagog her på Jysk Seminariet i Aarhus. Jeg har altid godt kunne tænke mig at arbejde med børn og unge, så jeg håber, at denne uddannelse kan få mig til at blive bedre til at arbejde med dem, og jeg håber, det kan give mig nogle gode erfaringer. Så jeg glæder mig til, at jeg engang kan blive uddannet som pædagog. Hej. Jeg hedder Christina. Hallo, Kitty. Og jeg går her på pædagoguddannelsen Jysk. Jeg er 22 år gammel. Jeg vil gerne være pædagog, fordi at jeg rigtig godt kan lide at arbejde med mennesker. Derudover så er jeg rigtig glad for at lave idræt. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at få et arbejde, hvor at jeg laver noget idræt sammen med mennesker. Og det kan både være børn eller unge, men også voksne, som måske har fysisk og psykisk funktionsnedsættelse. Derudover så håber jeg, at jeg får helt vildt meget ud af at gå på den her uddannelse. Både personligt, men også fagligt. Og allerede nu, så har jeg fået nogle rigtig søde veninder, som er helt vildt søde. Ja, det var sådan set bare det, jeg vil sige om mig. Kan I have det godt? Hej hej! Jeg er 22 år gammel, og jeg studerer også her på Jysk Pædagogseminariet. Og jeg har valgt det her studie, fordi at jeg rigtig gerne vil arbejde med mennesker, og især børn og unge. Jeg kunne godt tænke mig at arbejde i en vuggestue, så jeg kan være med i børnenes første år og udviklingen, der sker i de år. Udover det, så glæder jeg mig til alle de gode oplevelser, jeg vil få på studiet, også ude i mine praktikker. Og jeg har allerede mødt rigtig mange søde mennesker, og det er jeg rigtig glad for. Kan I have det godt? Hej hej! Hej, jeg hedder Ida. Jeg går også her på pædagogseminariet Jysk. Jeg er 23 år gammel. Jeg kunne godt tænke mig at være pædagog, fordi jeg altid godt har kunne lide at arbejde med mennesker. Og fordi jeg synes, det er meget interessant at følge folks udvikling, og hvordan de kommunikerer med hinanden, og hvordan vi behandler hinanden. Så jeg kan se rigtig meget frem til at studere her på Jysk, og komme i praktik, og have en masse gode oplevelser med en masse dejlige mennesker. Ja, det var lidt om mig. Hej hej! Jeg er 24 år, og jeg læser også til pædagog her på Pædagogseminariet Jysk i Aarhus. Jeg læser til pædagog, fordi at jeg gerne vil arbejde med mennesker i forskellige aldersgrupper og med forskellige handicaps og personligheder. Og ja, det skal nok blive spændende. Hej hej!